Vedbæk, Danmarks paradis. Vedbæk Strand er en strand med masser af muligheder. De kan tage en spacertur langs strandkanten og mærke den salte havluft. De kan tage en dukkert i det sværlende vand, og hvis de bliver sulten, byder havnen på en masse potentielle muligheder. Hver dag, tidligt om morgenen, når solen kaster sine allerførste stråler på havnens spejlblanke vand, bugner kajen med friskfanget fisk, fanget og bragt til dem direkte fra den ferske Østersø af erfarne sømænd. Fisk af alle arter og størrelser, samt, naturligvis, kaviar til din champagne. Der følger per automatik deres egen personlige slave med, når de køber en husstand i Vedbæk, så de ikke selv behøver at bøvle og bikse med kedelige og trivielle ting som kokkerering eller vedligeholdelse af hjem. I stedet kan de tage en tur i deres spritnye jagt, som naturligvis også følger med husstanden. Den gennemsnitlige Vedbæk-borger har en indkomst på ca. 18 millioner kroner om året. Kun 82% af Vedbæks borgere begår skattesvindel, imens 120% af Vedbæks befolkning består af den renblodede ariske race. Vedbæk har også sociale fællesskaber. Et nævneværdigt et er Ku Klux Klan. En gruppe af ædle og tapre mænd, der sørger for, at Vedbæk ikke er beboet af beskidte, lavere stående grene af menneskeracen, så du kun er omgivet af folk lige så lyse som du selv. Hvis en af disse hulemænd skulle nærme sig Vedbæk inden for en radius af 2 kilometer, bliver de øjeblikkeligt likvideret i nattens mulm og mørke. Vedbæks skønne skove er en oplagt mulighed for at få motioneret med en god trappe eller løbetur. I Vedbæk bor kun ordentlige, hvide og veltrænede mennesker, så en god personlig kondi er et minimumskrav, når du flytter hertil. Vedbæk er beboet med gode, ærlige og kristne mennesker, hvis handlingsgrundlag bygger på den kristne tro. Derfor er der selvfølgelig sørget for gode religiøse faciliteter, så de kan gå i kirke hver eneste søndag. Søger de paradisets have? Søg ej længere. Deres søgen slutter her i Vedbæk.